Har du også 50 meter? Det ser ud som om hun har lidt fart på fra start. Hun må gerne holde 32,9 Tanja. Jeg tænker, hun må gerne holde lidt på bane 6 der. Kom så, Anja. Det ser sgu meget godt ud. Kom så, Anja. Der er kun 2 baner tilbage. Du må godt sætte fart på. Kom så, svøm ind til vending. Svøm til. Okay, fint. Du er med. Du holder bedre end de andre. Kom så, Anja. Du er bedre for. 36,3 på anden 50 meter. Tine siger 36,3 på anden 50 meter. Se, hun svømmer den rigtigt, men hun må godt gå kold. Det er godt, Anja. Det ser godt ud, så kom så rundt. Fart på de vendinger. Og så er det hjem. Ja, men det er så godt. Kunne du se, at vi kan få hende med? Kom så op til hende, du kan godt. Kom så, Anja! Kom så, Anja, du kommer godt. Kom nu! Kom så, du har hende næsten! Kom så! Kom så! Fandme godt svømmet. Vi har cirka 22. Tine, det er altså en rigtig god